Hvorfor får mennesker hikke? Det sjove er, vi ved det faktisk ikke sådan helt præcist. Men nu skal jeg nok forklare, hvad vi ved indtil videre, og så kommer jeg også lige med et godt tip til, hvordan man slipper af med hikke. Når du trækker vejret, så får du hjælp af en muskel, der hedder mellemgulvsmuskel. Når den trækker sig sammen, ånder du ind, og når den slapper af, ja, så ånder du ud. Hikke opstår, når den muskel, den lige pludselig trækker sig sammen. Det ser cirka sådan her ud. Så bliver der pludselig, altså sådan lidt ud af det blå, trukket noget luft ned i lungerne, og samtidig, fordi det sker lidt ukontrolleret, så lukker stemmelæberne, der sidder her. De ser sådan her ud, og når de lukker pludseligt, så siger det den sjove lyd. Hik-lyden. Så det er den ene del af forklaringen. Hvad er et hik? Det er en spasme i mellemgulvet. Men hvorfor opstår de her spasmer? Det kan fx være, fordi nogle af de følere, du har i spiserøret eller nede i mavesækken, de bliver irriteret. Det sker fx, hvis du har noget mad, der sådan sidder fast i spiserøret og ikke kommer helt ned i mavesækken, hvor det hører til. Så irriterer det de her følere, og så skaber det refleksen, der sådan skaber undertryk og sådan suger maden længere nedad. Det kan være, det er med til at, sådan at få det løsnet og videre i fordøjelsessystemet. Det giver jo som sådan en meget god mening. Men nogle gange så sker den her irritation altså også på andre tidspunkter. For eksempel, hvis du drikker sodavand eller spiser stærk mad. Det er bare irriterende, fordi det har ikke rigtig nogen funktion, så vi må bare leve med det. Men der er også nogle gange, hvor hikke opstår sådan fuldstændig spontant ud af det blå. Og det ved vi faktisk ikke, hvorfor det gør. Heldigvis går hikken ofte over af sig selv, men der er faktisk studier, der tyder på, at en god måde at slippe af med hikke, det er at lige stimulere en nerve i endetarmen. Ja, det kan du tænke lidt over næste gang, du har hikke, men hvis du har flere videnskabsspørgsmål, så skriv dem i kommentarfeltet.